Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det onsdag, og vi skal ikke glemme at vende kalenderen. Vi starter lige med det samme med at vende kalenderen. I dag er det som sagt onsdag, og det er den 9. september i dag. Så vi skal lige have vendt kalenderen her. Sådan der. Og jeg skal ikke glemme at sige, at det her det er reklame for Aventa, og Aventa har en rigtig, rigtig fed webshop med masser af skønne ingeniørting som Rivier Maison og Lexington, og jeg er inde på den webshop nok 5 gange om dagen. Jeg elsker Aventas webshop, og søde piger, der ejer den, hun er bare så sød, og man kan altid ringe til hende. Og spørge, hvis der er noget, man ønsker af Rivier Maison eller Lexington, så kan det være, hun kan bestille det hjem, hvis ikke lige hun har det på webshoppen. Men nu skal I se, hvad jeg har købt hos Aventa. Nu skal I bare se. Da jeg var inde på Aventas webshop, så jeg noget, der er så sødt. Og jeg tror faktisk, Sofia, som er syg og er hjemme i dag, bliver helt misundelig, når hun ser, hvad der er, jeg har købt. Så jeg tror faktisk, jeg vil spørge Sofia, om hun vil hjælpe mig med at pakke denne her ud. Det er faktisk et dyr af en art. Og så siger jeg ikke mere. Jeg kalder på Sofia lige om lidt. Jeg vil lige vise jer, at mig og Sofia, vi har pyntet den her fine en her i dag. Og lagt græskar og tændt levende lys. Så vi har rigtig fået dekoreret op over pejsen. Jeg synes selv, det blev så hyggeligt. En anden ting, jeg lige skal vise jer, inden jeg går ind og spørger Sofia, det er, at i går fik vi købt nye sofabord fra Rivier Maison. Det vil sige, at vi fandt dem brugt, så det er jo ikke nye i den forstand. Men I skal da lige se dem, jeg synes selv, de er super fede. Sådan der. Der sidder jeg lige og nyder med nye sofabord, som sagt er købt brugt, men de er jo nye for os, at de ikke bare er flotte. Og jeg elsker det brand Rivier Maison, så jeg har også tændt lys herovre. Denne her fine lanterne er også fra Aventa. Den her er faktisk levende lys i lige nu. Elsker levende lys her, når vi går efterår i mødet. Eller det er efterår. Nå, Sofia ligger lige på sin værelse på sin seng og ser noget tegnefilm. Men hun siger, mor, jeg kommer om 2 minutter. Du kan bare starte med at åbne den. Så jeg tror, vi starter med at åbne den. Så kommer Sofia. Og som I kan se her, det er noget af en kasse, jeg skal åbne her. Jeg glæder mig så meget til at vise jer det. Så er jeg i gang med at klippe den op. Jeg har ikke fået åbnet den endnu, men nu tror jeg faktisk, at Sofia kommer. Hej, Sofia. Vil du hjælpe mig med at åbne? Hvad tror du, der er i? Det er ikke, om det er rigtigt, men er det en giraf? Ja! Det er en mega stor giraf, Sofia. Jeg kan se, er den ikke fin? Den er fra Aventa, og det er Rivier Maison giraf. Mor, hvorfor er der hullet i? Jeg prøver lige at tage den op. Prøv lige at se. Sofia, vent lige med at åbne den sidste ting. Nu skal du se giraffen. Prøv lige at se her. Wow. Er den ikke sød? Du sagde, den var for størrelse med mig. Ja, okay. Jeg tror, den var lidt større, men jeg synes, den er så cute. Og man kan have tæpper og blade i, og den er som sagt for Aventa. Ja, jeg tror, søde Pia har lagt en ekstra ting med i. Ja. Ej, hun er så sød, Pia. Altid lægger hun søde servietter med. Ej, hvad er de fine, de her Rivier Maison servietter. Tusind tak til Pia for at vente. Jeg skriver et brev til dig. Nå. Jeg ved ikke, om du må se. Tak. Var Sofia, var det lige en fin giraf? Ja. Var? Og jeg skal nok lægge link til webshoppen Aventa, hvis nogen andre skulle have lyst til. Og du må nok ikke sidde rigtigt på den skal. Ja, det gør jeg heller. Men er den ikke cute? Hvad synes du, vi skal putte i? Synes du, vi skal putte blade i, eller tæppe i, eller... Et græskar måske? Ja, græskar kunne man også pynte med. Med lys. Nu har vi selvfølgelig lige pyntet det over pejsen. Mm. Så jeg synes faktisk, vi skal putte nogle plader i. Har man ikke brug for at få lidt tæpper her til efteråret? Jo. Kunne det ikke være en god idé? Jo. Faktisk det der tæppe der. Jeg kunne folde det sammen. Det er faktisk også et rigtig måske. Jeg folder det altid sammen på bordet. Okay. Du er lige i gang med at folde tæpper sammen. Sofia. Nå, men her har jeg i hvert fald også et tæppe, som man ligesom kan lægge ned i giraffen. Når vi går den kolde tid i møde, så er det da super hyggeligt lige at lægge nogle plader herned. Hva?
Det er da cute. Jeg er helt vild med den giraf. Da jeg så den inde på Aventas webshop, jeg købte den lige med det samme. Jeg var totalt blown away over den giraf. Ej, jeg tror ikke. Er den ikke sød, Sofia? Og den kan lige være. Ja. Jeg tror, når vores barnebarn Mason kommer, så tror jeg simpelthen, han tror, det er en giraf til ham. Tror du ikke, han tror, det er en, han skal ride på? Ja, han ser ja, ej, den er så sød. Så tænk på, når håndflætte er revirmasson, eller 80% tror jeg, håndlave. Men den der er faktisk... Ej, det må ikke sidde rigtigt i den. Den er faktisk flettet i hånden, den her, Sofia. Og er den? Ja, det er håndlave. Ja, det er håndlave. Og det er ikke en kust. Jo. Alt det her flet, du ser fra Riviera Maison, det er håndlave. Det er derfor, jeg rigtig godt kan lide Riviera Maison, fordi de gør op i sådan noget genbrug. Og hagen kan jeg godt lide. Ja, og de laver bare sådan nogle rigtig spændende ting, synes jeg. Lige i øjeblikket har de meget med sådan nogle dyremotiver. Altså det, jeg tænker, det er, hvordan kan de lave hovedet og ørerne og altså halsen? Jeg ved det ikke. Jeg tror bare, de er enormt dygtige, at de har øvet sig. I at lave sådan nogle ting, ikke? Det er også flat ud i det her fine house-kabinet, der også er Riviera Maison. Det er også fra Aventa. Der er også en, der sidder og flettet den her i hånden, ikke? Mm-hmm. Så det er derfor, jeg godt kan lide Riviera Maison. Det er det der med, at de fletter tingene i hånden, og de bruger genbrugstræ. Jeg kan godt lide noget med genbrug. Der er også nogen, der har flettet den her. Ja, det tror jeg, der er. Mor, ja. Sofia, jeg vidste, du ville spørge. Det er jo et helt hus, du kan lave, eller en bil. Ej, det gør jeg lige om lidt sammen med. Jeg hjælper dig med at tømme den, men det må du godt. Så kan du også tegne på den, og du kan lave et hus. Og børn elsker papkasser, ved du hvad? Ja, jeg elskede også papkasser, da jeg var lille. Det er helt i orden. Ah, hvad er det? Så, men nu tror jeg, at slutter videoen af, og Sofia skal ind og tegne og dekorere den kæmpe papkasse, giraffen kom med. Nu er Sofia af. Nå, så vil jeg begynde lige at rydde lidt op her og nyde min giraf. Så, det var da mærkeligt, hun lige pludselig forsvandt. Hvad? Men tusind tak til søde piger fra Aventa, og husk, I kan kigge ind på hendes webshop, og jeg lægger link i min videobeskrivelse, så I altid kan finde den. Og I kan også finde hende inde på Instagram, der mener jeg, hun hedder Aventa Blokhus. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Ha' en rigtig dejlig dag.